Det her projekt det betyder helt vildt meget for Holbæk Kommune, og også for mig som personligt som borgmester. Vi står jo her i Vipperød i Holbæk Kommune, hvor vi i dag har plantet vores anden undervisningsskov i samarbejde med Plantetræ. Det er sådan ligesom en særlig måde at plante træer på. Vi kunne godt bare have valgt at så plante det på en mark, men vi synes i det her tilfælde, så passer det rigtig godt med et landskabstræ. Vi har de her 13 forskellige træarter, 3.200 træer. Og plantevejret, det kunne ikke være bedre. Altså det er regn, og vi har vinteren foran os. Det er ren guf for træerne. Hos Automester, der har vi nogle Automester i plusværksteder. Og det her projekt, det passer bare utrolig godt ind i hele konceptet omkring bæredygtighed og miljø. Og hvor vi hver gang, at man booker et service eftersyn online på et af vores Automester i plusværksteder, så donerer vi et træ til plantetræ. De helt små børn, de unge mennesker, de ved udmærket godt, at vi skal passe godt på vores natur. Så nu er det også på tide, at vi der ligesom er voksne og kan træffe beslutninger, tage ansvar og få plantet nogle flere træer og give naturen noget tilbage. Så jeg er meget glad for det samarbejde, der har været omkring det her projekt og vil gerne på vegne af hele Holbæk Kommune sige tusind tak til alle jer, der har gjort det muligt.